hjemme. Ja. Ja, nå er vi på en måte under vann. Nå er vi på en måte under vann. Vann, gall, kardinalfisk. Mor, har du set den gigantfisk, du skulle på i år? Ja. Den var gigant. Den man kan se over derude. Bare hovedet af den større fisk derude. Hvor er den henne? Ligger lige derude. Det der, du kigger på det der og så ned. Så kan du se, hvor ligger en fisk på præger. Noget gråt med hvide præger. Der er til kigge. Ja, nede ved bunden dernede. Hvis man kigger på den der så. Ja, den kan lige der. Lige dernede. Nå, det er derovre, ja. Den er altså gigant. Ja, det er den. Se, den kommer ned. Så stor er den. Den er godt nok stor. Det er fordi, det kommer over nu. Kommer op nu. Sikkert det top. Jeg kan blive fisk. Sej. Nej, här borta just. En haj der har jeg. Hvad her? Tror du hajen? Det är sagt att de så många stinglar. Det är den som är fisken där då. Skal du tisse? Klarer du å holde deg litt? Titta, det är en fisken. Kolla, ser du, de började kolla där. Det är en sån fisk. Va? Oj, titta. Lite fiskar. Inte den lite småare.
Er det været på en gris? Hvad er det den der med? Egentlig? Pappa, hvad er det den der med? Hvad er det ikke med? Man låser den. Ligge i bæret. Hvad skal jeg lære en gang? Se, her. Baner. Prøv at se. Hvorfor blev man bare våd? Vi håber på, at I tager fast. Kom og se en sjov ud. Ja. Kigge snegle nok der. De her. Ja. Åh, der er en krabbe. Foran. Er det krabber? Det er krabber.
Hvad er det der for en krabbe? Det er en sandkrabbe. Det er mystisk ud. Den er mystisk. Og før det er varmt. Hvad er det for en knæk dernede i den der? Det er også en sø, men den har bare trukket sig sammen. Nå, okay. Ja, det er det. Kan de holde til at berøre så meget med en hel dag? Går de ikke hurtigt til? Ja, mener du krabberne? Nej, jeg mener sådan set alle tingene. Ja, det kan de godt. Det skal bare være lige så stille. Nå, okay. Det kan det provokerer dem ikke. Nej, Det er stresset. Nej. krabberne kan godt til sidst, sådan, når de har højsæson. Ja, så gider det ikke. Vi har rigtig mange Nå, krabber. så bliver det en god idé. Se der er den under. Rejse til den lille krabbe, der sidder der og gemmer sig. Så vi udskifter dem 2 gange om dagen. Det kan jeg så godt forstå. Jeg tænkte mig, det jo godt, at det var sådan lidt hårdt. Ja.